skoler i Ferslev og Torslev. Det er tirsdag morgen på Torslev Centralskole i Øster Vrå. Flaget er røget til tops. Skolen bliver kæmmet. Alt skal være klar, for en stor dag er i vente for den lille landsbyskole med bare 416 elever og en kvindelig skoleinspektør. Jeg er meget, meget stolt af dem og synes, at det er dejligt, at de har gjort det så godt. Så det kunne være spændende, hvis vi skulle fortsætte. Ja, vi står i parken og spiller der. Ja, det er jo det. Det kunne være flot. Det er så noget, man drømmer om. Ja, det er rigtigt. Interesserer du dig for fodbold til daglig, eller hvad? Jeg må jo nok være ærlig og tilstå, at det ikke er så meget fodbold, jeg ser til daglig, men altså, når nogle af de vigtige kampe, så kan jeg godt finde på det. Men jeg er ikke sådan den, der står i idrætshaller eller på sportspladser, som sådan. Og så får pigerne selvfølgelig en ekstra fridag i morgen, hvis de vinder, ikke også? Det har vi ikke talt om endnu. Okay. Hej, drenge. Hej. Det er langt til syden. Hov, der står Brøndby på dig. Hallo. Hej. Prøv lige at se her. Det holder ikke det der, vel? Jo, det gør så. Det holder bare ikke den trøje der. Jeg kan da ikke gå rundt i en Brøndby-trøje heroppe i Østerbro. Det gør vi, kan man. Inspektøren viser stolt sine piger for 8. B frem. Taktikken inden kampen står på dansk undervisning. Imens forbereder fansene sig til kampen, også drengene. Det er ikke så ondt, at skal stå her på pigerne som dag, hva'? Ej, det kan være, man bliver nødt til. Hva? Det kan være, man bliver nødt til det. Er I tvunget til det? Ja, jeg tror nok, jeg har en kæreste, der spiller. Er det rigtigt? Ja. Hallo? Har du en kæreste på holdet? Ja. Hvad nummer har hun? Hun har nummer 13. Nummer 13? Ja. Den må lige holde øje med. Er hun god til at spille? Ja, ja, ja. Ja. Så er det i dag, det gælder. Ikke også? Nu er vi kommet til finalen, og det vil sige, at vi er kommet en runde længere end sidst. Er I klar? I ser i hvert fald godt ud. Her kommer så Ekstrabladets mand på stedet, Egon fra Hirtshals. Skriver du også i Ekstrabladet, eller hvad? Ja, altså, det er sådan, hvem der får fidusforkaldet. Nå, det sørger du for. Ja, ja. En på hver hold, de får sådan... En fidusforkald. Nå, okay. Ja. Og det så... Det sætter de af mig. Dem uddeler jeg efter kampen. Der skal du så finde den, du mener. Ja, den jeg mener, der var bedst. Hej, Pia. Hej. Kunne I ikke finde det? Nej. Velkommen til. Jo, tak. Kunne I ikke finde det? Jamen, vi var lige oppe på skolen. Vi vidste jo ikke, vi skulle hernede. Så kloge var vi jo ikke, vi lige kunne regne det ud, at de ikke havde en bane deroppe. Nå, okay. Men jeg synes, at vi havde snakket om, at det kan være, det er mig, der husker det. Ja, skimænd. Vi fandt det. Men I fik set skolen også? Ja, ja. Fint skole. Torslevs elever havde ikke besvær med at finde Østerbro stadion. Prøv lige at tage en tur og lige pille jer selv lidt ned, ikke? Også i stedet for at være helt oppe. Over til linjen tilbage igen. Så de er sådan helt op og kører. Nu kommer de med trommer, og nu gør de det, og nu gør de det. Så jeg prøver at se, om jeg kan få dem til at koncentrere sig lidt om kampen i stedet for. Din kæreste sagde, at du er en af de bedste beholdere, er det rigtigt? Hva? Er det rigtigt? Nej. Hva? Det sagde. Du har en kæreste, ikke? Ja. Den bor i skolen, ikke? Ja. Okay. Har de aldrig ikke nogen kæreste, der har det været? Jo. Men der er opbakning omkring det, og heldigvis har vi fået... Inspektøren overtalte til, at vi skal ned og se det. Og måske ender det med, at hun bliver vild med fodbold. Ligesom vi andre. Vi kan prøve i hvert fald. Hvad skal de have i dag? De skal have det glæde i dag. Vi vil kæmpe, vi vil stås. Ingen skal det bedst for os. Det er Torslev! Jeg første skulle have tæsk, og eleverne fra Torslev fik en fridag for at gå til fodbold. Og fansene fik, hvad de kom efter. Nina Jakobsen går solo. 1-0. Torslev er på vej mod parken. I halvlejen er læreren ude med den helt store bonus for en sejr. Den halve time her, det kan I sagtens gøre. Så er I sikre på, at I får frokostpause bagefter. Ikke også? Er I med på det? Ja, det glæder jeg. Ja. Synes jeg, at personerne har så travlt? Hvad så? Vi skal jo ned og hæppe på dem. Ned bag målet, ja. Ja, ja. Det var vigtigt. De spiller utrolig godt, vores piger. Ja. Så... Hvad lyder taktikken på i anden halvleg, ved du det? Nej, jeg går ud fra, at Henrik han har simpelthen lagt en strategiplan, der bare vil noget. Jeg hørte ikke, jeg kunne se, at I stod der. Ja.
Så det kan være, at I fik taktikken med. Du har næsten givet hele, foden, hele skolen fri alligevel, har du ikke? Kom så, Lisa! Og fra tredje årgang og op, ja, der er de. Nej, der er mål igen. Nu vil lige så godt give hele skolen fri resten af dagen, kan du ikke? Ja, det er lige før. Jeg er ikke sikker på, at der bliver lavet så meget, når vi kommer tilbage. Nu må vi se. Hvis det fortsætter. Ja, det er bare godt. Hoppestemmen hos drengene og rygeforbuddet i skolen skal vist udvides, så det også gælder uden for skolegården. For i Rør og Dam scorer banens mindste spiller Janne Rytter de sidste mål. Torslev vinder den nordiske finale med 3-0. Og det skabte jubel hos store og små. Så er kampen slut, og for første gang i sit liv betræder inspektøren en fodboldbane. Og det er også et stort øjeblik for Ekstrabladets udsendte medarbejder fra Hirtshals. Så er der sodavand til begge hold. Jeg vil bare gerne, at I sætter de tomme flasker i igen. Skal Pia nu have ekstra fri her til at træne nu, eller hvad? Jeg kan jo prøve at forhandle med inspektøren, men og se, hvor meget fodboldgalt hun er blevet. Ja. Så kan det jo godt være, at vi kan få lov til at få en time, inden det går løs nu her efter. Ja. Efter efterårsferien. Og inspektøren er åbenbart blevet helt tosset med fodbold. Der blev nemlig uddelt både medaljer og krammer til alle. Torslev Skoles piger er nu kun 3 kampe fra finalen i Nationalparken. Ja, i dag bliver der faktisk trukket lod til næste runde, og det er en 8-delsfinale. Og det bliver et rent nordisk opgør i det sidste års finalister i pigefinalen, som skolen desværre tabte. Als skole i Østjylland kommer på besøg på Østerbro Stadion tirsdag den 21. oktober for altså at møde Torslevs piger. Spændende kamp. Og så er vi sikre på, at et hold fra Nordjylland i hvert fald går videre til semifinalen. Nu skal vi så direkte til håndbold i Aalborg Stadionhal. AB håndboldspiller. Alle rundevindere